Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag der skal vi spille noget Sims. Jeg tænker, at i dag at vi tager med. Det hakker lidt. Anna i gymnasiet, og så tror jeg egentlig. Skal vi med til karrieredag? Jeg ved det ikke helt. Jeg synes, der er lidt lang tid til, hun holder fødselsdag. Og jeg føler mig egentlig ikke klar til. Altså, det er lang tid, de er teenager. Jeg føler mig egentlig klar nu. Ej. Aurora bliver ældre her. Nå. Ja. Jeg er klar til, at hun skal være teenager. Jeg ved ikke. I må gerne lige skrive i kommentaren, om vi bare skal gøre hende og Elsa ældre. For jeg er klar. Og hey, der kommer snart en ny pakke, hvor der man kan lave smykker. Og jeg overvejer lidt. Er det det, Anna skal? Er det Annas mål at lave smykker, i stedet for at bage? Eller skal hun lave begge dele? Jeg kan ikke helt finde ud af det. Skriv i kommentaren, hvad I tænker. Men jeg har i hvert fald især brug for... Skal hun blive ældre nu her? Jeg er klar. Jeg er så klar. Men jeg ved ikke, om det er at snyde i den her challenge. Det synes jeg ikke selv, det er. Men ja. Ja, men jeg tænker, at i dag tager vi med hende i skole. Hun snakker lige lidt med sin mor, det synes jeg faktisk er vildt hyggeligt. Fordi jeg tænker også, at man kunne også bare, at jeg bare lige spilte videre. Og så fik hendes færdigheder op. Fordi det ville være fedt at få hendes færdigheder op. Jeg vil gerne have, at hun kommer på universitetet. Det har jeg bestemt, og det vil jeg gerne. Og så ville det være fint at få nogle færdigheder op, så hun kan måske få lidt hjælp til at betale penge. Jeg tænker ikke, at vi tager alle Auroras penge med os. Aurora har tjent rigtig mange penge med det her nektarbryggeri, men det behøves ikke betyde, at Anna skal have de penge med, for det synes jeg ikke, hun skal. Jeg synes, hun skal starte på en frisk. Så ja, skriv lige i kommentarfeltet, om vi skal have gjort Anna ældre nu her. Fordi hun får topkarakter, hun har det godt, hun klarer sig godt i skolen, og ja, hun har nogle gode venner. Hun er faktisk klar til at komme videre. Så det må I meget gerne lige skrive i kommentarfeltet, det kunne være rigtig fedt. Nå, vi står lidt oven i hinanden her. Hvem har vi her? Jeg vil egentlig vide, hvem du er. Maria Michelsen. Sjov præsentation. Og ja, vi har jo fjernet noget. Hvad hedder det? Noget hår, så det kan godt være, det er derfor, hun ser sådan her ud. Hun har noget andet. Noget underhår. Men jeg har et eller andet, hvor det er, de kan få nogle. Hvad hedder det? Ja, hvor der er noget hår under. Ja, det er også lige meget. Men ja, vi sætter os simpelthen herude. Fedt. Ja. Så hvis vi skal fortsætte med at snakke med hende, kunne jeg godt finde på at give dig en makeover. I hvert fald give dig noget hår. Du har læst op til eksamen, så vil du gerne træne på en træningsmaskine. Jeg synes virkelig, der er mange ting, at de kan, at de skal lave her. Det er ikke mange færdigheder, man lige kan få op. Du skal tisse. Så kan man lige gå på toilettet bagefter. Der er en herude, eller hvad? Nej, det var på den anden. Nej, vi vil ikke lure på den måde. Nå, kom ind og træn, Anna. Og det er bare meget det samme. Altså, der skal også være skakbrættet herinde. Hvorfor er det ikke, at man skal lige spille lidt skak? Det forstår jeg ikke. Morgenpausen slutter lige om lidt. Skynd dig på toilet, Anna. Skynd dig, skynd dig, skynd dig. Og så synes jeg egentlig... hvad er det her? Crush i nærheden. Nej. Bare hun ikke får eftersidning. Der er rektor. Stop. Gå til team. Rektor. Nej, ikke lave sjov.
Jeg vil gerne bare... Hvorfor kan jeg ikke komme ind til team? Sid. Hvad er det der? Wow! Hvad skete der? Hvad skete der? Er der nogen, der lavede en stinkbombe? What? Hvad skete der? Okay, det var meget forvirrende. Jeg ved, om du også har mistet dit hår. Ja. Det er ikke sådan, når man fjerner noget custom content. Så, ja. Lad os komme i gang med denne her time. Aurora, vi har ikke noget, vi synes, du skal. Nå, bagefter så er du lidt sulten. Så kunne du jo tage herhen og bestille lidt mad. Vi har anden gernes frokost. Det kan vi godt. Vi er lidt sultne. Så skal vi blive venner med en studerende. Her er der nogle spændende mennesker herinde. Thomas Sigvarsen, Johanne Munk, Uffe Blå. Ej, findes familien Blå stadigvæk? Christoffer Jensen. Nu trykkede jeg bare på dig. Du sidder herinde i klasseværelset og spiser for dig selv. Uffe Faber. Hej med dig. Hyggeligt at møde dig. Sådan. Og så skal vi have fat i underviser. Var der en lige her? Nej, det var der faktisk ikke. Hvor underviseren er? Er du underviser? Nej. Okay, den behøves ikke spole nu. Stop. Jeg vil gerne have en god dag i skolen. Er du underviser? Hov. Remy Junior, det er rigtigt. Du havde alfa hår. Dig skal vi lige have styr på. Udvise empati. Nu skal du ikke gå væk, lady. Jeg vil ikke snakke mere med dig nu. Jeg ved, om der er andre. Skal vi lige prøve at kigge her? Asami ved jeg ikke, hvem er. Remy Junior. Sorry, mister. Carmine. Ved jeg ikke, hvem er. Jørgen Disney. Naveen har også mistet sit hår. Det er rigtigt, han havde også. Frank. Jeg ved ikke, om han havde. Der er ikke andre af dem, vi kender, ser det ud til. Okay, så skal vi bare lige have styr på Remy. Hvad er det her for noget? Tag noter. Ja, gør du det? Vi får logik af det her. Hvordan ser vores færdigheder egentlig ud? Okay, vi har mange på en. Vi har virkelig mange på en. Skal vi ikke tage ud og bowle? Den har vi på næsten to. Det synes jeg, vi skal. Vi har ikke andet i kalenderen, vi skal i dag. Andet end der karnevalsfestival. Ej, det gider vi ikke. Jeg synes, at vi skal tage afsted med nogle venner. Det kunne vi godt. Kunne man vælge en klub? Det er bare ærgerligt at være min junior. Det er vennerne. Kunne jeg også bare invitere bageholdet, faktisk. Det kunne man godt. Bare de tre. De har det så godt sammen. Nu har vi her vennerne. Ja, ej. Jeg har lyst til at bare invitere bageholdet. Det tror jeg, vi gør. Sådan. Og vi havde en god skoledag. Fantastisk. Hun har imponeret sin lærer. Hun klarer det virkelig godt. Jeg tror, at hvis det er, at hun bliver tilbudt at komme ud af skolen, så tror jeg, jeg siger ja. Det synes jeg, vi har besøgt igen. Jeg er faktisk klar til, at hun bliver en ung voksen. Jeg synes, hun er teenager i utrolig lang tid. Nå. Er det ikke i Newcrest, vi har sat den der arcade? Wreck and roll. Nemlig. Vi skal ud og rolle.
med nogle bolde. Hey, er det her? Nu bliver jeg lidt i tvivl. Det er jo skøjte roll. Jeg tror, der er begge dele. Jeg kunne også godt tænke mig, at hun lærte at skøjte noget mere. Der er så mange færdigheder, og hun bor lige ved sådan en skøjtepan, og hun bruger den bare ikke. Jeg er ikke så god til at huske det. Men ja, vi finder ud af det. Godt, jeg har lige fået gemt. Jeg har haft lidt problemer med, at mit spil har crashet et par gange. Så jeg har lige gemt. Og så tænker jeg, at vi lige skal spille. Og det er bagholdet, den er gået i gang. Inviteret til bowlingkamp med, kamp med 5 runder. Det tænker jeg er fint. Og så tager vi bare de her 2, fordi så tager det heller ikke helt så lang tid. Men det kunne være... Ej, den hakker altså lidt. Det irriterer mig lidt. Nej, den skal bruge 400. Ej, hvor det hakker det mega langsomt. Hvad sker der lige? Bowling, den skal faktisk have 300 point. Så hvis nu man tilføjede bowling her. Jeg kan lige fjerne spil skak. Og så tilføjer jeg spil bowling. Det tror jeg er en hobby, er det ikke? Nej, det er det vist ikke. Så er det den under. Hobby og sjov og leg. Spil bowling. Yes. Det kunne altså være fedt at få den. Vil jeg slå alle vores snydekoder til? Testing cheats. On. bb.move. Objects. Og cast.full. Edit. Mode. Så kan vi lige give Remy noget nyt hår. Fordi så tænker jeg da bare lige, at vi skal have spillet lidt bowling. Lad os få den færdighed op. Jeg synes ikke, I skal bare stå og kigge. Jo, sådan. Fantastisk. Kan vi lige tage den? Nej, vi venter på, at den stiger. Men nu har vi niveau 2. Jeg kan lige kigge her imens. Spage er niveau 3, snart 4. Det er meget fedt. Fitness er også på vej op. Computerspil, logik, madlavning, karisma. Vi har en lille smule. Så det kunne være fedt lige at få lidt mere. Nu står I stille. Kunne I ikke gøre noget? Tal om ost og toast. Del billedet. Vi kunne også få den der ostetoast. Jeg synes ikke, den her er så sjovt med lev hurtigt. Godt lave den, få den der ostetoast stræben her. Det kunne også være meget sjovt. Jeg har lidt svært. Det er sådan en stillstand, når de når hertil, hvad de lige skal, hvad man lige skal gøre. Fordi de er teenager, og man kan, altså, vi kan ikke så meget lige nu. Fordi at det hun skal, det er, at hun skal miste al kontakt med sin søster. Det har vi gjort. Blive forelsket en kriminel. De kan faktisk rigtig være kriminelle, når de bliver ung voksen. Og så skal hun få en nærdøds oplevelse skabt af fyren. Du er forelsket, du er vild med. Ja, det ved jeg så ikke, hvordan vi gør. Skal finde en anden fyr og blive bedste venner. Blive venner med vores søster og blive gift med vores bedste ven og få kun ét barn. Det er sådan lidt spændende, hvordan vi lige skal gøre det. Ja. Vi får se, vi gør det så godt vi kan. Giv knus. Jeg ved ikke, om vi kan gøre det her, mens vi spiller. Hvem har vi egentlig en forelskelse i? Det var en, vi gik i skole med. Er det fint? Nå, vi kan ikke gøre noget lige nu. Okay, så venter vi bare. Kan nu? Nej. Det kan være, det er en af de her to. Og vi kender ikke alle deres egenskaber. Det er faktisk lidt sjovt, at vi ikke gør det.
Hvordan går det her? Hvordan går det her? Stop. Vi skal have den der, så vi kan få vores bowling hurtigt op. Bowling. Yes. Fordi så burde det gå hurtigere. Selvom vi nok snart er ved at være færdige med at spille bowling. Nej, nu snakker Ariel med hende der. Jeg tror, vi tager et spil bowling bagefter bare os selv. Så kan vi stoppe den her. Hov, hun er god, har vi lige fundet ud af. Hende ved vi stadigvæk ikke. Ariel, er det dig, vi venter på? Hvem venter vi på? Nå, vi venter på mig. Okay. Hun bliver bedre og bedre. Det går hurtigere og hurtigere, faktisk. Mega fedt. Man kunne også lave... Ej, det har jeg ikke lyst til. Man kunne lave sådan en, hvor man får flere at lave mad derhjemme og sådan noget. Hun er godt nok ved at være sulten. Som er virkelig sulten. Og tissetrængende. Det skal vi også have gjort noget ved. Tænker, vi skal gå på toilettet først. Der er et toilet lige der, kan jeg se. Viskom forelskelse. Snak. Det var et gik knus. Vi skal altså have på toilettet snart. Ansat en sælger. Vi har masser af penge. Hvordan går det? Mirabelle synes ikke, det går så godt. Jeg ved, hvor langt de er. Det er lidt sjovt, at man ikke kan se, hvor langt de er. Skal vi være naboer? Dekoreret. Kammeratskab. Du er træt. Kom så, venner. I kan gøre det. Det kan godt være, at vi ikke kan nå. Måske vi bare skal tage hjem, når det er, de er færdige med det her. Selvom jeg har virkelig meget lyst til, at hun skulle stige noget mere. Men hvordan ser det ud? Bowling, bowling, bowling. Der. Snart niveau 3. Jeg mener, der er 5 niveauer. Men det er da mega fedt, hvis vi er gode til at bowle. Hey, det er hendes far. Far, hvad laver du her? Jeg er sammen med mine venner. I min store jakke. Hvorfor har jeg egentlig sådan en stor jakke på? Kommode, skift tøj. Det er åbenbart lidt koldt her. Men altså, vi behøver ikke have sådan en kæmpe vinterjakke på indenfor. Hun er faktisk den eneste, der er bowling til på. Kunne man have valgt det? Næh. Jeg kan ikke trykke på bowlingskoene. Jeg føler lidt, at vi har været, at det har taget utrolig lang tid. Der er faktisk utrolig meget ventetid. Også fordi, når de snakker, så tager det bare endnu længere tid. Hov, hvad er det? Vandt vi i bowling? Bowlingdronning fra at vinde en bowlingkamp. Ej, hvor fedt. Men betyder det så, at vi er færdige, eller... Der er virkelig meget venten i det her. Nå, giv penge til en sag. Nej. Det har jeg ikke lyst til. Ej, jeg håbede lige, hun ville viske om sin forelskelse. Jeg vil gerne vide, hvem hun er forelsket i. Dybe tanker. Tilbyd at lytte. Det er meget sødt. Men det var ikke lige det, jeg ville... Fordi ellers så tænker jeg faktisk, at den hører ind under sladder eller small talk. Det var ikke sladder. Hov, viskeren forelsker, så den stod lige der. Super. Hun fik noget med Ariel. Hun beundrede, så du ud til... hvor det hakker. Beundrede. Anna beundrede. Nå, hvor sødt. Kan vi ikke lige prøve at trykke lær at kende? Small talk. Lær at kende. Hun er ikke begyndt at viske endnu. Nå, den er blevet sat til en af de sidste. Åh.
Åh, nej, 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 nej. Mirabel, hun er romantisk. Nå, hvor fint. Hun arbejder som gymnasieelev. Jeps. Anna vandt bowlingkampen med en score på 80. Det virker ikke som om, at det er helt vildt fantastisk, men... Nå. Skal vi tage hjem? Nå, hvor sødt. Hun er sådan en god ven. Det er helt vildt. Nå. Jeg vil rejse hjem og få hende i bedre humør. Og så tror jeg altså, at... jeg vil ikke have jer med. Kan vi ikke lige hurtigt trykke på kalenderen inden? Det er karrieredag i morgen. Så tager vi til karrieredag i morgen, og så siger de, at det var det for i dag. Okay, vi ses til når det bliver tirsdag. Så er vi taget i skole igen. Hun skal træne på løbebåndet. Hun nåede ikke helt at blive færdig med hendes lektier. Man kan se, at hun har glemt sine lektier derhjemme. Så det er jo 50% gennemført. Ja, vi må tage det, som det kommer. Og så tænker jeg også lige, hun skal have et hurtigt brusebad, fordi hun lugter en anelse. Men altså, hun har fået niveau 4 i bagefærdigheden nu, fordi at hun lige lavede nogle blåbærbagels, da hun kom hjem. Så det var rigtig fint, at så kunne den lige komme op. Så den niveau 4, det er fantastisk. Det var den, jeg gerne vil have, hun skal stige i. Nå, lad os se, kan vi nå læse op til eksamen, for jeg vil have, hun kommer i bad. Fordi hun lugter altså. Hun er også en lille smule sulten, men jeg tænker, hun nok skal klare det. Det kan vi tage i den næste pause. Nu er der kun 30 minutter til pausen slutter. Okay, kom så. Du er færdig med at være i bad. Læs op til eksamen. Det tror jeg så ikke, hun kan nå. Men et hyggeligt sted lige at sætte sig der. Der er sådan en lille krog her. Det er meget fedt. Nå. Det er sjovt, at morgenpausen er slut. Men vi... Nå, nu ringede klokken. Godt. Du nåede faktisk det. Nu skal du bare ikke blive stoppet af rektor på vej hen i klassen. Kom så, Anna. Se, der er også nogen, der står og spiller bold. Altså, at hun måske lige kommer 2 minutter for sent. Se, nu starter timen, og nu er vi her. Det er jo rigtig fint. Og i morgen er der vinterfest. Super. Så kan vi have et afsnit vinterfest næste gang. Og så må jeg lige skrive, om vi skal have... Hvad hedder det? Har jeg gjort hende ældre? Hov, skolebeskeder. De daglige morgenbeskeder lyder over højtaleren. Anna er ret ligeglad med vejrudsigter og kommende sociale begivenheder. Der er ikke undervisning lige nu, så måske vil det være et godt tidspunkt til at lytte til lidt musik i stedet. Jeg tror altså, at Anna vil lytte til skolebeskederne. Det er jeg så rimelig sikker på. Og frokostpausen slutter om lidt, men det er fordi, det er karrieredag. Skolebeskederne kørte monotont videre og videre med sine repetitive og ligegyldige beskeder. En af eleverne faldt oven i købet søvn. Åh, for søren. Ja, så skal vi hen til karrieredagen. Jeg tror altså ikke, vi når at spise inden, men jeg synes, vi lige skal tage på toilet. Jeg tror, man kan trykke på hende, og så gymnasie. Nå. Eller tryk OK til at tage til auditoriet. Lad os tage dig hen. Jeg gad godt, at karrieredagen sådan lidt gav en hjælp til, hvad det er, hun skal i fremtiden. Hvem er du? Digte Alligator. Du har nok også haft alfahår. Det er der mange, der har. Vi får lige en periode, hvor folk ser lidt skøre ud. Tanya Odie ligner, hun er kok. Og det tænker jeg spørger ind til de besøgende fagpersoners karriere. Og jeg tror faktisk, at det er det her, hun allerhelst vil. Ikke helt kok, men mere at skulle bage nogle rigtig spændende, hvad hedder det, kager og sådan noget, som hun så kan sælge og måske smage en lille smule af. Det kunne være meget fedt, tænker jeg i hvert fald. Nu afbryder jeg lige din karrierepræstation og lige spørger ind til din karriere.
nu har vi spurgt, og så tænker jeg, så kunne det jo være fedt, der stod et eller andet her. Jeg har styr på det. Føler sig tilfreds. Jeg tænker, jeg fjerner den der, for det er, at hun skal blive gode venner med Mirabelle, men hun er allerede gode venner med Mirabelle. Det forvirrer mig lidt. Gaver i morgen fra ven på åbne gaver. Nå, fordi det er vinterfest i morgen. Søvndysende beskeder. Nå, det var skolebeskederne. Okay, så vi har ikke fået noget ud af det her. Indtil videre. Nå, men jeg har ikke spurgt om karrieren endnu. Okay. Nu spørger vi om karrieren to gange. Nu snakker vi bare. Okay. Kan du ikke lige... Men... Der står jo heroppe, at vi har spurgt. Hov, hov, se her. Er det et job fra at høre om karriere? Kan man virkelig betale for det her? Anna fatter ikke, at man kan få løn for at have et job så fedt som dette. Hun vil gerne lave mad. Hun vil gerne bage. Hun vil gerne have et eller andet med mad, lækkerier at gøre. Nå, lad os lige spørge om karriere. Der var den. Den der kjole der, jeg synes, det er lidt en vild kjole at tage på til sådan en karrieredag for sådan en masse teenager, synes jeg. Det, ja. Og så kommer Anna her med sin cardigan og har det bare mega hyggeligt. Og så har vi den her lidt mere skumle type. Hvorfor kan jeg ikke høre ham? Der, spørg om karriere. Var det endnu en, nej, afskyelig aura fra en gavmild simmer, der taler med en led eller en ond simmer? Jeg gætter på, at hun var led eller ond, men det tror jeg, det kunne han også godt ligne, at han var. Ej, hun er allerede snart begyndt at lugte igen. Okay. Diskutere din fremtid med din lærer. Fremtid. Diskutere fremtiden. Finder vi ud af, hvad det er, vi vil? Altså, det kunne være sådan fedt, at der var sådan en eller anden humørstump. Det kunne være spændende at blive kriminel. Eller det kunne være spændende at blive kok. Et eller andet. Eller det kunne være spændende at arbejde med blomster. Et eller andet, som fik en idé om, og en historie. Hvad har de haft af tanker? For jeg ved da selv, at jeg har da været i tvivl om, hvad jeg skulle. En lys fremtid fra at snakke karriere med læreren. Anna fandt nogle interessante karrieremuligheder, som hun overvejer at afprøve i fremtid. Men, der står jo ikke, hvad det er. Det er jo sådan lidt ærgerligt. Det gad jeg godt. Jeg gad godt, der var et eller andet at spise her. Nå. Hvis nu vi zoomer ud... Nej, der er ikke noget. Kan man bruge den der? Nej, det kan vi heller ikke. Så tænker jeg bare, lad os snuppe en af de her computere. Og så lad os game lidt. Det kunne vi da godt, kunne man ikke? Man kunne skrive. Husholdning. Bortadopter Olaf? Nej. Det skal vi da overhovedet ikke. Internettet. Research slægt til historie. Det lyder altså lidt spændende. Jeg ved ikke, hvad der sker, men det kunne jeg godt tænke mig lige at kigge på, hvad der sker. Giv penge til velgørenhed online. Det kunne vi da godt lide. Vi har masser af penge. Træernes stemme. Antiballadefonden. Den forenede verden. Det lyder som noget for hende. Ja, vi skal være sammen om det her. Så kan vi jo lige se, hvor meget hun når, for så kan vi bare lige spille lidt. Boksekassen. Var det ikke den valgt? Jo, jeg blev lige i tvivl. Nu savner jeg lidt skolen, fordi der er så mange ting, man kan lave i skolen. Karrieredag. Utrolig spændende. Jeg er ikke sikker, men nu gamer vi lidt. Velgørenhedsinstitutionen takker for den generøse donation og tilmelder Anna Disney deres nyhedsbrev. Så fint. Og så er der blevet adopteret en eller anden hund. Og tid til galafest. Endnu en grund til at blive ældre. Jeg behøves ikke med til galafesten. Jeg tænker, at vi tager hen og bowler igen. Det er bowledag.
Jeg tænker, vi gør bare lige sådan her. Finder vores klub. Og så smutter vi. Vi skal over bowle. Så er vi kommet hen, hvor vi kan bowle. Hov, du er lidt for højt op. Jeg tænker bare, at vi tager en 5 runder igen. Men måske vi bare skal bowle med en af dem, fordi det tager ikke så lang tid. Eller skal man bare bowle selv? Det tror jeg faktisk bare, vi gør. Vi tager spil bowlingkamp 5 runder. Så ser vi lige, om der kommer nogen med op og spille, eller om det bare er hende, der spiller. Skal være det her, føler sig beskyttende for at beundre nogen i nærheden. Det var Ejl eller Mirabelle. Jeg tror, det var Ejl. Hun har styr på det, velgørenhed, dekoreret, kammeratskab, stoler på universet til universitetet. Universet? Åh, for søren. Jeg håber, hun spiller selv, fordi at... yes, så er vi nummer 3. Fordi at hun har det virkelig ikke helt vildt godt. Men ej, se lige herovre. Her er der et toilet. Det kan vi da starte med. Så kan vi da lige se, om... er der et bad? Måske ovenpå. Man kan jo klatre ovenpå. Wow, og jeg tror faktisk også, man kan spille bowling. Nej, ikke spille bowling. Spil det her. Det var den her, jeg mente. Så kunne vi lige... Det er et virkelig godt hack. Hvis du gerne vil have din fitnessfærdighed til at øges, så store drømme ved basketbolden. Åh, allerede niveau 4. Det gør, at den stiger ekstremt hurtigt. Vi kan lige prøve at se her lige om lidt. Jeg kunne godt lige tænke, kan vi nå en mere? Det kunne være mega fedt, hvis vi kunne det. Prøv lige se, hvor hurtigt den stiger. Det er mega fedt. Hvordan ser det ud her? 276. Gav vide om skøjtning. Om det er sådan en 300. Se, bowlingen var der. Skøjter. Skøjte, skøjte, skøjte. Det skulle bare hedde færdighedsholdet. Vi skal have færdighederne op. Der er et, det er som om der er et eller andet galt med den der skøjte ting. At det er som om den mangler. Men har vi har da fået den hernede. Det er jeg da rimelig sikker på. Hvorfor den ikke her? Det giver jo ingen mening. Jo, nå, så hjælper det jo ikke noget. Men der er der en skøjtefærdighed. Wow, hvad gjorde jeg? Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Kom skøjte, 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 skøjte. Nej, det er som om, at skøjtefærdigheden er forsvundet. Er det bare mig, eller er det også sådan ved jer? Jeg synes virkelig, at skøjtefærdigheden den har forsvundet. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Nå, nu skal vi op, og vi skal se, hvordan at... den her fitness, den bare stiger. What? Du kan da godt komme derop. Du starter med at gå herhen. Gå herhen. Det kan hun godt. Og så kan du gå herhen. Og så kan du lave store drømme. Store drømme. Store drømme. Og store drømme. Hvorfor siger den, at hun ikke kan det? Gå herhen. Hvorfor kan hun ikke gå herhen? What? Okay, hvad hvis man fjerner den her? Kan det være det? Det giver ikke helt mening, gør det. Hvad hvis vi rykker den lidt frem? Jeg tror, det er derfor. Jeg tror, det er, fordi den stod inde i hegnet. Store drømme. Nu trykker jeg bare på dem masser af gange igen. Og så ser vi lige, om den ikke kommer. Jeg ved godt, det er koldt. Jo, se nu. Det er, fordi den stod inde i hegnet. Så hvis I downloader den her fra James Turner YT... Så er det, fordi den er stået inde i hegnet. Eller den står inde i hegnet. Godt. Kom så. Så ser vi lige her. Fitness. Og det ser her, hvor hurtigt det går. Jeg ved godt, den første, den går rimelig stærkt. Men det,
nu har hun nået niveau 2. Hvor se, hvor langt inde i niveau 2 hun allerede er. Hov, hvorfor går du i stå? Du skal lave store drømme. Hey, Remy, det er vores onkel. Kom nu. Jeg ved godt, du lugter. Du får lov til at tage et bidbrød. Lige for at se, hvordan den stiger. Det er jo helt vildt. Så er vi niveau 3. Det er virkelig vildt. Jeg ved godt, det er pissekoldt og alt muligt. Men du kan godt. Og lige se. Nu stiger den igen. Tror jeg, vi når niveau 4. Åh, nej. Det gjorde vi ikke. Det kunne være fedt lige at nå til niveau 5. Skal vi ikke satse på det? Klokken er jo ikke særlig mange. Hvordan går det med bowlingfærdigheden? Niveau 4. Ej, det kunne være fedt lige at få niveau 5. Hvad er... Nin, fryser du meget, eller hvordan ser det ud? Jeg ved ikke lige, hvor du er henne. Jeg tænker, at du lige kan tage et brusebad bagefter. Det ser ud, som om Nin er på vej. Godt, vi tog lige en gang til. Åh, jeg er lidt i tvivl om en gang mere er nok. Jeg tror bare en ekstra. Altså, vi skal vel bare for at være sikre, ikke? Og så kan vi lige tage et brusebad bagefter. Jeg tror lige akkurat, ja. Hun nåede... Nej, den faldt! Hey, det er ikke okay. Det er jeg ikke enig i. No, no, no. Sådan, kom så, kom så, kom så, kom så. Kom nu, niveau 5. Nej, når vi ikke niveau 5? Ej, så tager vi altså en mere, når hun har været i bad. Jeg vil nå niveau 5. Hun er bare mega træt, eller hvad? Åh, hun har slået sin fod. Åh nej, forstuet anklen. Jeg tror ikke, vi når niveau 5 af bowling i dag, fordi hun er mega træt, og hun er sulten. Åh nej, vi har haft... Hvorfor ikke bare betalt det? Sådan. Yes, niveau 5. Betal regninger. Det er vi nåede niveau 5. Det er fedt. Og hun går ind. Det er koldt. Det kan jeg godt forstå. Jeg vil, at vi bare lige skal gå hjem og bage noget mad. Og så spise. Hvorfor går du hele vejen herned? Du er inde nu. Ro på. Ej, det ville være fedt, hvis den bare lige steg til 400, så kunne vi lige vælge en ny en af dem, de andre. Måske baning, for eksempel. Selvom de skal jo være sammen for at få den der bag. Når man scroller helt vildt hurtigt, så bipper mit headset. Så det undskylder jeg for. Jeg ved ikke lige, hvorfor det gør det. Det er en lille smule irriterende. Medie. Nej. Den er der ikke. Godt. Jeg tænker, at vi rejser hjem. Godt. Jeg pauser lige. Jeg fjerner den der. Wow, den er virkelig, virkelig rød. Jeg tror altså, jeg sætter hende til at bage. Jeg ved godt, at den er virkelig rød. Skal vi ikke bage et ostebrød? Fordi jeg tænker, at den ikke er så sød. Så kan vi lige få bagværdigheden bare en lille smule mere op. Og så tænker jeg, at jeg bare lader hende sove rigtig godt til morgen. Fordi det er jo vinterfest. Det er faktisk allerede onsdag. Fordi det er jo vinterfest. Så jeg tænker bare, at hun får lov til at sove længe og kan hygge sig med sin mor og... Jeg synes bare ikke, det er særlig længe siden, vi har haft, haft vinterfest her. Men ja, prøv at se, vi har stadigvæk vinterfest pynt oppe. Det giver ikke helt mening for, men ja, har vi haft sommer her? Confused. Vi har boet her faktisk ret længe. Nå. Er der ikke et eller andet, du kan ordne her? Udvikle... Det er virkelig længe siden, vi har set vores høne. Hov, udvikle. Den har det bare så fint her. Aurora er vi jo færdige med. Aurora Dawn, hun kan godt lide at sidde her og se fjernsyn. Og det er så fint.
Det må hun gerne. Anna, oh, kan du ikke tage en portion? Så kan vi smide resten i køleskabet. Og så kan du gå op og sove. Nå, hvor sødt, så er hun lige her sammen med hendes mor. Ser lidt fjernsyn og... Ah! Ikke luk mig ude. Ej, så går hendes mor bare. Nå. Hvor går hun hen? Nå, går de herud og snakker sammen? Nå, hvor fint. Har Aurora fået høreapparat? Åh, nej. De er mega trætte. Jeg tror bare, at jeg siger tak for i dag. Hvor var det fedt, at I så med. Husk at like og subscribe, hvis I kan lide, hvad I ser. Og synes I, vi skal gøre hende ældre? Fordi jeg er klar. Jeg er klar til at gøre hende ældre. Er I klar? Så vil jeg rigtig gerne vide det. Kan I have det rigtig godt? Hej!